på mig. Jeg ser en tegning med en rød prik. Her er jeg. Sender chefen under, skriver på et lille skilt, at cigaretter, hunde, øl og skateboard ikke er tilladt. Har dufter godt af brød og læder og lidt af parfume. Jeg går og kigger ned, for det er god centerkutyme. En strøm af mennesker og børn, der cirkulerer. Lidt mere end sådan lige, hvad jeg kan kapere. Et ugeblad, en bamsefad, serveres næsten iskoldt. Imens et tv følger med i røven på en fodbold. Og tænker, ved du? Toppen.